Hej så alle sammen. Velkommen til Kraus FIFA. Velkommen tilbage, kan man sige, til alle sammen og for mig selv også. Ja, jeg har følt, at jeg har brug for at lave den her video nu. I vil bare se nogle mål og sådan noget fra en squadbillede, jeg ville have lavet. Hvis I har lyst til at se selve holdet, så er der en link til det nede i beskrivelsen. Til et foothead-link, så ja. Det jeg egentlig bare vil sige, det var undskyld for den pause, jeg har holdt her selvfølgelig, men jeg ved ikke, altså, jeg ved ikke, om jeg skal sige undskyld for det egentlig. Det er min egen valg, kan man sige. Men jeg følte, det var en vigtig for mig at rent faktisk holde en pause. Jeg ved godt, der selvfølgelig går der egentlig lange pauser mellem de videoer, jeg uploader. Men det er jo ikke en rigtig pause. Det er ikke, altså, der er stadig det der pres på mig med, at jeg ved, at jeg skal lave videoen og sådan noget der. Men den her gang har jeg virkelig bare haft muligheden bare for at sige, fuck it, jeg holder en pause. Og ja, det holder jeg så den her gang her. Og ja, jeg vil sige, man kan godt kalde min pause mere eller mindre overstået. Problemet er bare, at jeg kommer ikke til at lave mere FIFA. Der er sikkert mange af jer, der vil stille spørgsmål nu. Hvorfor har jeg ikke lavet FIFA? Eller hvorfor har jeg ikke lavet videoer, hedder det? Hvorfor har jeg holdt pausen? Jeg har altså holdt pausen, fordi for det første, altså tingene gik faktisk rigtig godt. Tingene gik godt for mig, og hvad kan man sige, jeg fik uploadet meget. Min video fik meget støtte og sådan noget der. Altså flere likes end normalt og sådan noget der. Og jeg voksede hurtigere i subs end nogensinde og sådan noget der, så ja, det var selvfølgelig meget godt og alt det der, men så var det, at min computer gik i stykker, og den kom til reparation, og det er der faktisk ikke nogen som helst af jer, der har vidst indtil nu, udover dem jeg selvfølgelig har fortalt det til personligt, men det er noget andet. Så derfor kom den til reparation, og så var det samtidig også nogle andre ting, der løb ind i det, og så kan man sige, så tænkte jeg bare, okay, fuck it, jeg holder bare en pause, jeg gider ikke mere lige nu. Så det er det, jeg gjorde. Og ja, nu har jeg så fået PC'en tilbage faktisk. Men problemet er, i løbet af den tid, at PC'en har været til reparation, der har jeg spillet meget FIFA. Men jeg er blevet træt af FIFA, og jeg ved ikke, om der er andre, der synes det sådan her, men jeg kan ikke finde ud af at spille FIFA i år. Og det skal ikke lyde som en dårlig undskyldning for mig eller noget som helst. Jeg plejer normalt at være sådan okay til FIFA, altså hvad kan man sige, standardspilleren. Men i år, der får jeg tæsk af lige meget, hvilket hold jeg møder, lige meget, hvilket hold jeg spiller med. Jeg kan ikke gøre det. Jeg kan ikke forsvare i år. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal score. Den der nye patch, jeg har ødelagt mig fuldstændig. Min modstander kan løbe igennem mit hold. Uden problemer og sådan noget der. Jeg har prøvet at bruge tidligere hold, jeg har pwnet med. Dem kan jeg slet ikke bruge mere og sådan noget der. Og det er ikke bare fordi, jeg skal sidde her og klynke over FIFA eller sådan noget der. Men altså, i år synes jeg, FIFA var den total fiasko. Og det, FIFA 15 har nok været det værste FIFA-spil nogensinde, efter min mening. FIFA 14, efter min mening, var heller ikke så godt. FIFA 13, FIFA 12 var rigtig godt. Men FIFA 15, altså jeg synes FIFA 14 var lort, men FIFA 15, jeg kan ikke spille det. Og jeg har ikke spillet det i hvert fald godt en måned nu. Så ja, meningen var sådan set også at købe en PS4 her til jul, og det var der også planer og alt det der, men nu gider jeg heller ikke det alligevel, fordi jeg spiller ikke FIFA mere, så hvorfor gøre det? Så jeg ved ikke, om jeg gider at købe en PS4 alligevel, hvorfor skulle jeg spille mine penge på det? Så ja, nu fik vi det af vejen, så ikke flere FIFA videoer fra mig af i stort set resten af FIFA 15. Altså, ja, som tingene står til lige nu, så gider jeg sgu ikke lave flere FIFA 15 videoer. Det kan jeg lige godt sige lige ude, som det er. Men ja, der er selvfølgelig andre muligheder, og det er altså at lave normale gaming videoer, og det er det, jeg vil begynde på at gøre. Så jeg har altså lavet en ny kanal. Wait for it, det er totalt geniale navn det her. Min nye kanal hedder Krause Not FIFA. Okay, fordi alt det der med Krause FIFA HD, Krause FIFA Second, Krause Gaming og sådan noget der, totalt originale navn. Nu er der min egen dealer, kalder den Krause Not FIFA. Det hedder den, og der er altså link til den nede i beskrivelsen. Der vil jeg komme til at poste rigtig, rigtig mange videoer faktisk på i løbet af rigtig lang tid faktisk, fordi lige nu er jeg begyndt at gå meget over til andre spil og sådan noget der, som jeg egentlig ikke har gjort i lang tid efterhånden. Så ja, det vil vi begynde på fra nu af. Jeg ved nok, der er sikkert mange af jer, der vil sige, nå, du skal ikke lave sådan noget, jeg vil kun se FIFA og sådan noget. Jamen, det er jeg ked af. Jeg gider ikke at lave FIFA mere. I år i hvert fald. Så ja, hvis der er nogen af jer, der har lyst til at skulle kigge med over på noget andet gaming, så må I være meget velkomne til det i hvert fald. Så ja, jeg kommer til at lave mange forskellige gaming-videoer. Det kan være alle mulige spil. Gyserspil, Hearthstone, World of Warcraft, Counter-Strike. Ikke Counter-Strike, det gider jeg ikke at spille. Ikke LOL, det gider jeg ikke at spille. Men noget Call of Duty, alle mulige spil, der bare ikke er FIFA. Hence the name, Krause FIFA. Eller Krause Not FIFA, så ja. Det var sådan set det, jeg havde at sige. Ja, undskyld, fordi jeg egentlig ikke har fået meldt ud
sådan noget her i rigtig lang tid, men ja, endelig synes jeg lige, at jeg havde tiden til det, og nu vil jeg faktisk gøre det, så ja. Ja, igen, tusind tak, fordi I så med alle sammen. Husk at like videoen, hvis I nød den. Det er jeg bare vant til at sige, men det ved jeg ikke rigtig, man kan sige lige nu. Men i hvert fald, husk at tjekke scrollet ud selvfølgelig, hvis I skulle være interesseret i det. Ellers så like lige videoen. Eller dislike den, det styrer I faktisk helt selv. Ikke dislike, så bliver jeg ked af det. Men ellers ja, tusind tak fordi I så med alle sammen. Og vi ses. Thank you.